mor havde lige fået en kogebog foræret af min far. Og det var, jeg var knap 5 år, 5 og en halv. Der var det et eller andet, jeg var sur over. Og jeg var lidt trodsig. Så da hun ikke så det, så tog jeg kogebogen ned under bord, spisebord, og fik fat i en kuglepen eller blyant. Og så overskrev jeg hele bogen. Jeg tegnede min krusaduller, og jeg hele bogen igen. Og jeg var da lidt stolt af det. Jeg synes, det så rigtig godt ud. Men da min mor opdagede, hun delte absolut ikke min fornemmelse for kunst. Så jeg fik sådan skæld ud. Jeg fik også par i numsen. Det gjorde jeg. Fordi jeg ødelagde hendes bog. Og det var jo på det tidspunkt, hvor det var jo småt med penge. Så man passede på sine ting. Så den der, det var min første oplevelse med kunst. Og det var meget pinefuldt. Det var jo i Beograd. Udkant af Beograd, da jeg født og gik i skole og havde min første ungdom. Vi havde en meget fin skolesystem. Jeg synes virkelig, den var god. Fordi allerede fra første klasse og så hele vejen op, der havde vi for eksempel kunst, vi havde musikundervisning, vi havde fysisk undervisning, det vil sige sport, plus alle de der boglige fag, som man nu har. Så det var virkelig en skole, der gav alle aspekter. Og så havde vi selvfølgelig også, nu var det jo en kommunistisk land, som jeg synes var meget frit. Der havde vi så også nogle pionerorganisationer, hvor man så skulle være artig, flittig, dygtig medborger og være med ud og hjælpe, hvis det skulle knive hos de der store landmænd. Det var nu ikke landmænd, det var mere sådan kooperativ, hvor vi så blev sendt ud og hakket roer. Eller. Så det var rummeligt. Vi havde kunst, og det elskede jeg. Men i de første klasser, der fik jeg dårligst karakter i kunst. Og det her, som går og spekulerer om, det er, jeg ved godt hvorfor. Fordi på det tidspunkt, der var de andre piger, de tegnede så pænt og sirlige blomster og sommerfugle og huse. Det var jeg ikke til. Min billede, det var farver, og så var det bare tu, tu, tu. Og jeg synes, det var så flot. Men min lærer synes bestemt ikke. Men jeg fandt hurtigt ud af, hvad det er, de ville. Så senere hen op i de højere klasser, der lavede jeg stadigvæk mine farver og mine billeder. Men der fandt jeg ud af, at jeg skulle sådan lige kante dem med en tus. Og så pludselig så fik man perspektiv, og man fik også indtryk af det af natur eller buske. Eller pludselig så fik jeg de højeste karakterer. Jeg har jo altid været sådan en, som min mor sagde, egenrådig. Altså, jeg protesterede. Koster, hvad det koster. Og apropos den bog, selvom jeg var lille, jeg vidste godt, det var forbudt. Jeg vidste godt, det var forkert. Jeg vidste også godt, at det ender med en gang tæsk. Men jeg gjorde det, og sådan har jeg nok været hele mit liv. Jeg gør det, og så må det koste. Min synsvinkel, skole og kammerater og samfund som sådan, det fungerer fint. Altså, vores skole var gratis, sandlæger gratis, læger gratis, transport til elever og studerende var gratis. Stipendierne var der også for dem, der studerede. Jamen, det var virkelig mange muligheder. Det eneste problem for mig personligt var, at i mit hjem, der var ikke mange muligheder. Det var meget gammeldags, ortodox hjem. Altså, det var tæt på, som vi kender i dag, den muslimske ortodoxe indstilling til livet. Det med pigerne, de måtte ingenting. De skulle være pæne, de skulle være stille, de skulle være flittige, og de skulle høre efter. Og det var absolut ikke noget, jeg kunne leve op til. Så det var konflikter hele tiden. Mine forældre er født i Montenegro, og det var meget tæt. Det var et samfund med meget blandet, hvor det var meget tæt relation mellem det muslimske og det kristne. Så det var sådan sket i en afsmitning, og det var også kulturelt. Altså sådan noget som piger, der, altså jeg fik aldrig lov til at gå i byen, hvis jeg ikke havde nogen med.
Fordi tænk, hvis der skete noget. Altså det værste, der kunne ske, at en pige blev gravid. Det var, jeg havde en veninde, som ikke veninde, det var sådan en nabopige. Hun var 17 år og blev gravid. Hun begik selvmord. Kasse sig i Dunav. Så det står for os piger som absolut det værste. Så vi blev bevogtet døgn rundt. Så min frihed kom først, da jeg kom på teknisk gymnasium. Fordi der skulle jeg jo køre med to busser til Beograd centrum. Og der kunne de ikke rigtig følge med, for jeg skulle møde halv 8, så jeg var op kl. 5. Jeg havde nogle familiemedlemmer, nogle onkler, som var meget gammeldags. Og jeg kan fortælle bare en lille episode, det har jeg fortalt mange gange nok. At når de kom på besøg hos min mor var så enke på det tidspunkt, min far døde, da jeg var 11 år. Og det var så dem, der overtog styring i familien. Og min mor var rimelig svag og ja, affandt sig med det. Og når de så skulle komme på besøg, så skulle pigerne i hvert fald rejse op. Og jeg vidste godt. Og de kom, og jeg blev siddende. Og jeg kunne se det på dem. De blev ildrøde af ejskab. De sagde ikke noget til mig, men så fik min mor altså en ordentlig omgang. Så når de var gået, så var det min tur til at få en ordentlig omgang. Jeg gjorde det gang på gang. Altså, det er utroligt. Andre vil måske sige, at jeg lader bare rejse og så få det ud af verden. Men nej, jeg gik ikke på kompromis. Alt det, som jeg har været igennem, det er det, der har formet mig. Det er det, jeg er i dag. Jeg tror, jeg kigger med nogle andre øjne på nogle ting. Det materielle og det medmenneskelige, end måske andre gør. Jeg ved det ikke, men altså, jeg er meget opmærksom på min omverden og mine medmennesker. Jeg mødte jo min mand, jeg var selv på ferie i Montenegro, sammen med hos min onkel. Og det var jo pragtfuldt, altså ude til Adriaterhavet, og havde fire kusiner, og vi pjattede, det var skønt. Der mødte jeg så min mand, han var på ferie med hans familie. Og der begyndte at blive udvekslet nogle blik og sådan noget. Han var generet, jeg var generet, men han havde sin far med, og faren kunne godt regne det ud. Så det var faren, der skabte kontakt. Jamen altså, vi snakkede sammen. Det var igen forbudt at gå ud med drenge, også med min onkel. Men vi mødtes sådan i smug og aftalte at skrive sammen, og så gik der et år, og så det udviklede sig. Og så da jeg nåede at blive 18, fordi der i Jugoslavien, når man er 18, så var man jo myndig. Så kunne jeg få pas og sådan noget. Men så i mellemtiden har min familie så fundet en fantastisk parti til mig. En ung mand, ene barn, forkælet, rig. På det tidspunkt, hvor altså, bil var jo en drøm for mange, der havde de jo to biler og hus, og jeg ved ikke hvad. Og de var rigtig gode til at fortælle min mor, hvor vigtigt det var, jeg blev gift med ham. Og det skulle de jo ikke have gjort. For jeg... Altså, bare tanken om det, det var forfærdeligt. Men der fandt jeg så ud af første gang i mit liv at være lidt mere snu, i stedet for bare buller derudaf. Så kunne jeg regne ud, nu har vi, min mand og mig, allerede fået et aftale, at det skulle være os. Så nu har jeg noget at arbejde på, og så skulle jeg ikke gøre det svært for mig selv, så jeg spillede med på det. Ja, men nu skal jeg så lige være færdig med min uddannelse, og det blev jeg som 18-årig. Som kemotekniker. Det var sådan et teknisk gymnasium, hvor man... formede folk til at have et job. Altså, fordi der var det klassiske gymnasium, som jeg gerne ville på, men det måtte jeg ikke for min mor, fordi i virkeligheden ville jeg jo gerne studere videre. Det var ikke min plan at blive gift til, men sådan var omstændigheder. Så dagen efter skolen var færdig, så smuttede jeg. Og inden da har jeg så sørget for pas, og min mand sendte penge på post og restante. Det var helt romantisk. Jeg var forelsket i min mand, og jeg har altid kørt meget efter min intuition. Jeg kunne mærke, det var det. Og så kæmpede jeg for det. Og det er utroligt, fordi der var så mange faldgrupper, jeg kunne blive opdaget, og der kunne være forfærdeligt. Men altså, alting gik op i en højere enhed. Jeg fik nogle gode venner, som hjalp mig med nogle praktiske ting.
jeg kunne selvfølgelig ikke pakke kufferten og sige farvel. Så det var virkelig at flygte. Mor var ulykkelig, og jeg kan også godt forstå det. Jeg ville selv være forfærdelig ulykkelig. Men der indså hun i virkeligheden. Fordi jeg har jo... Altså, i lufthavnen, der ville jeg jo ikke bare forsvinde, fordi jeg vidste godt, hun ville tænke, om jeg var død eller bortført. Eller... Så jeg skrev en telegram til hende, hvor jeg sådan fortalte hende, hvad jeg mente om hende og den måde, hun var på og alt det der. Så hun fik besked, men hun var ulykkelig i flere måneder. Ja, på det tidspunkt, der det ulmede, og jeg kan huske, lige så snart jeg sidder mig ned, og hvis jeg talte i telefonen, og så den dag i dag, så har jeg jo altid blyant, og jeg laver altid et eller andet, om det så er krydsedulder eller hvad. Jeg skal hele tiden have noget. Og min første job i pauserne, jeg fik job ret hurtigt, da jeg kom til Danmark, fordi jeg lærte dansk hurtigt. De andre gik til frokost. Der havde vi halv time frokost. Der sad jeg og malede, fordi nu var jeg så heldig ansat i en trykfaglaboratorium, og der var farver, og det var jo guddommeligt. Så jeg lavede jo billeder, og så kom de andre og kiggede i og u, og sådan gik det. Fra da jeg startede næsten, der har jeg gemt billederne, i hvert fald sådan inden for de serier, inden for de perioder, og du kan komme herind og se romantiske tendenser, solnedgang, men alligevel noget dyster over det, trods alt. Her var jeg inspireret af Høst. Jeg synes, han er utrolig dygtig. Der har jeg lavet vinterlandskab, han har også lavet det. Det var kun farveprøver mig selv og farverne. Det pudsige ved det billede er, jeg har lavet Berlinmur pillet ned, før det skete. Fordi det skete i 89. Det var færdigt i 87, så jeg har måske arbejdet på det lidt længere tid, jeg kan ikke huske det. Så det er en af de grimmeste, jeg har, men det er jo ikke det, der går ud på at være pæn. Jeg har lavet meget assemblage, og det er det der med, at man putter nogle ting på. Og der har jeg så en her. Det er en af de sidste, jeg har lavet. Og den har jeg så kaldt sekvens. Og så må man selv om, fordi der er to af dem. Det er den første sekvens, og der har vi her et par. Og en romantisk by, og en lille baby på vej. Og så har vi sekvens 2. Der er kommet nogle flere til. Og jeg var sådan lidt ironisk, og der var manden ved at flække. Nu har jeg alle mine billeder, jeg har fotografier af dem, fordi det er jo mine børn. Og når jeg kigger på billeder fra 80'erne og 90'erne, der lavede jeg meget Beograd. Og det var den der længsel, nostalgi. Jeg tror i de mange år, hvor det var optræk til det, og hvor det var konflikter og begyndte at blive krig, og det var frygteligt. Man er så splittet, og man har jo familie, og de var absolut ikke deltagende i noget af det, men på det tidspunkt blev alle slået over en kamp. Altså, hvis du var serber, så var du kriminel, og så var du morder og terrorister. Og jeg har selv haft oplevelser, hvor hvis jeg sagde, at jeg fyldt i Serbien. Det er lige før, de tror, vi gik med kniv i munden, altså. Og så var det jo alligevel, gudskelov, mange, mange mennesker, der danskere og dem fra eks-Jugoslavien, der troppede op, og vi lavede en humanitær organisation. Og der blev der lavet arrangementer og samlet penge, og ikke så meget penge som udstyr, fordi vi støttede ikke politisk. Det var at støtte hospitaler, skoler, Røde Kors i Beograd, som så hjalp os med at fordele de ting, vi havde med. Og der var rigtig mange mennesker, der virkelig offrede meget og gjorde meget for den organisation. Hver kan se, hvor trist og mørk og håbløs. Og alligevel her et eller andet sted, der er sådan en lille anelse af den flotte hvide by Beograd. Som når man oversætter Beograd, så er det jo den hvide by.
Så der var en lille håb, men det så godt nok dyster ud. Og jeg gemmer også mine billeder fra hver periode. Der gemmer jeg nogen, fordi min drøm er, når jeg bliver 70, at jeg skal lave en retrospektiv udstilling, hvor jeg kan vise folk fra start til nu. Og der er meget stor forskel. Det er også derfor, jeg har problemer, når jeg laver udstillinger. Fordi det er meget nemmere for de kunstnere, der har stilen, og det er, det kører de. Og så er det jo dejligt nemt at lave en harmonisk udstilling. Men jeg har svært ved det, fordi når jeg har så mange lommer, eller hvad nu kan man kalde det. Lige nu der er jeg i Svendborg på Lejens udstilling. Det er en udstilling, som jeg har været med fra starten af, fordi det går jo til et godt formål. Og det er hyggeligt, det er ikke så stort, så vi føler os snart som en lille familie. Og det er så hver efterårsferie. Og der kommer jeg så med de nyeste billeder og viser og hilser på mange af mine kunder og mine kollegaer. Så det er ret hyggeligt. Jeg tager sådan lidt forskelligt med, fordi når jeg nu er så eksperimenterende, så er det jo meget rart at lige vise alle de forskellige genrer, jeg kører i. Når jeg bliver påvirket af noget, eller kommer til at tænke tilbage til noget, jeg har oplevet i mit liv, så kommer nogle følelser, og så skal det ud. Og jeg har jo jeg har meget med at kontrollere min kunst. Det vil sige, jeg har det heroppe, og jeg har sådan en idé om, hvad det skulle blive, og hvordan det skulle se ud, og det arbejder hen på. Så min store udfordring, det er nu, hvor jeg sådan skal give lidt slip og prøve på at være lidt ukontrolleret. Og det er svært. Det er svært, når det er mig. Ja, det er min sidste bidrag. Og det er fordi, som jeg sagde tidligere, jeg er meget præget også, og livet omkring mig også. Indimellem, der giver mig lov til at være spralsk og give min udtryk, også politisk. Det er ikke så tit, men det sker. Dengang har jeg virkelig gået amok over ham der. Trump. Og jeg tror, man kan se det ud billedet tydeligt, hvad jeg mener om ham. Hvis jeg synes, at det er noget, der er uretfærdigt, eller noget, jeg er glad for, eller hvad, altså, det er min følelse, det er livet, det er mit liv, det er liv omkring mig, det er situationen i verden. Altså, jeg skal af med det. Altså, vi har jo forskellige udtryksmåder. Nogen er gode til at skrive bøger, poesi, nogen laver dejlig musik. Nu er det så min forsager. Jeg elsker farver og elsker at udtrykke mig billedet. Vi kommer ind på det der med, hvad der ligger bag, og det er kun dig selv, der kender baggrunden, ja, ikke også? Du ved, hvad jeg laver ellers, men så var det der, jeg tvang mig til at komme ud i det der, hvor man ikke kan lande. Fordi jeg har altid været meget forberedt og har billeder i mit hoved og har haft koncept og det hele. Mm-hmm. Men denne gang, der pressede jeg mig ud i noget, som jeg ikke havde nogen figurer, ikke havde noget at holde mig til. Bare simpelthen arbejde kun med farver og former, og det har været rigtig hårdt. Ja. Men hvor du jo så stadigvæk, vil jeg sige, har det i din bevidsthed og på nethinden. Ja, ja, det har du så åbent mine øjne for. Ja, det glæder mig. Fordi, jeg har kendt Nadias billedkunst fra 90'erne, og det er meget karakteristisk, at hun arbejder i spring, forstået på den måde, at hun har et motiv og bruger nogle materialer, som hun så anvender. Når hun har gjort det til bunds, så tager hun nogle nye temaer op, anvender nye materialer, og når på den måde hele tiden frem til en udvikling af et eller andet. For eksempel bly, og det kan være bladguld, det kan være små stykker af skind, som bliver sat op på et lærred, så det bliver en form for collage. Og det der med at bryde billedfladen op i tre eller flere dimensioner, det er en del af hendes opfattelse, som gives videre i billedkunsten. Og det vi har her, for eksempel, der hedder l'impression, det vil egentlig bare sige indtryk. Det siger jo ikke betragteren ret meget indtryk. Ja, indtryk af hvad? Jamen det er indtryk på en måde af Nadias eget liv, så det er personer på en måde, hun har kendt i sit liv, som hun måske kender i dag, der ligger som baggrund og egentlig også i de inderste lag.
Senere hen kommer der så, som sagt, lag på lag frem, og så bliver billedet at se på, som om det er abstraheret. Nogle vil måske kalde det abstrakt, men altså abstrakt, det betyder netop også, at det er abstraheret fra noget. Hvis man taler om, at noget ikke forestiller noget som helst, så hedder det faktisk non-figurativt, ikke forestillende. Men de der terminologier bruger folk meget forskelligt, og de må man for så vidt gøre, som man vil. Man skal bare forklare, hvad man mener med det. I 2000, der fik jeg lyst til at lave noget sådan mere personligt. De har vist nok ikke været udstillet. Det er ikke meningen, at de skulle sælges. Jeg havde det hængende i stue i et stykke tid. Det var ting, fra, som jeg ville understrege med mig. Og det var mit hår, fordi jeg i sin tid havde et rigtig langt hår. Og så var det stof. Det er så blevet efterhånden lidt brun, men sådan er det jo. Det er silkestof, som min mor har foræret mig, efter jeg blev gift nogle år. Og det er meget fint silkestof, som bliver lavet i Montenegro. Fordi min mormor var silke, jeg vidste ikke, hvad det hedder, optrætter. Silkelarve havde hun. Og så spundede hun silketråd, som de brugte i fiskeri. Hun lavede ikke sådan stoffer, men det er nogle andre, der har gjort det. Det synes jeg var lidt sjovt. Og så et symbolisk træ. Og træ symboliserer vækst. Det er min keramikrum, hvor jeg arbejder med keramik, når jeg får tid. Og der har jeg sådan lidt forskellige. Det har jeg også den fad der, og noget i gangen. Og ja, altså der bliver lavet lidt af hvert. Det, der er sjovt, det er, at den er lavet i flere lag. Og det er altså meget svært at få det til at gå op. Fordi bare en luftboble, så går det i stykker. Den bliver udsat for nogle chok med temperatur og brændinger. Jeg er meget optaget af H.C. Andersen og hans eventyr. Og det skyldes nok, fordi han skriver det også til børn. Men imellem linjerne, der er morale til os voksne. Jeg har været heldig, og jeg har udstillet mange steder, og har fået også en del priser. Og der, jeg har lige for nylig kommet fra en censureret udstilling i Halmstad, hvor der blev uddelt 3 præmier. En til lokal kunstner, og en til udlandsk bidrag, og så en, jeg ved ikke, jeg kan ikke huske, hvad det var, det dækkede. Det var også en lokal. Og der har været 300 ansøgere, og der var 50, der var optaget, og til min store overraskelse fik jeg kulturpris for den bedste udlandske bidrag. Så det var jeg rigtig lykkelig. Så var jeg på udstilling i sidste år, der blev inviteret i Bologna. Og det var sådan en lidt speciel udstilling, fordi hende kunstgalleristen der, hun kørte jo med, hun kalder dem Little Treasures, det er små billeder, små skatte. Og vi skulle komme med 4 små billeder, som hun så igen, det var censureret, hun skulle så vælge. Og det var også for folk fra hele Europa, hele verden. Og der var jeg så med, og der har jeg bestemt, det er første gang, så jeg har bestemt ikke regnet med noget. Men hun uddelte så priser, og det er de der Award of Excellence. Og den var jeg virkelig stolt af, fordi, og jeg var overrumplet, jeg var slet ikke klar over det, at jeg skulle have det. Min store favorit fra unge dage, det var jo Rausenberg. Det er sådan en, han er død for længst. Han brugte meget ting fra hverdag og satte collager på en meget mærkelig måde på det tidspunkt der. Altså sådan at bryde grænser, ligesom Duchamp, som satte spørgsmålstegn ved definition på kunst. Hvad er kunst? Det er ham, der hængte en lokumskumme op på væggen. Det er sådan en provokatør. Det kan jeg godt lide. Og det er det der med at bryde grænser. Og når jeg så ser sådan en kunstner, så kan jeg blive inspireret. Men jeg går aldrig og kopierer dem, fordi det skal være min brydning. Ja, det er svært at forklare. Det er sådan noget, der er inde i en, og det deler mig. Det er min måde at udtrykke mig, det er min måde at leve på. Det er min meditation, hvis man kan kalde det sådan. Det er min kontakt til min Gud, min religion, hvad det så end er.
Jeg håber også, at jeg dør med pensel i hånden.